Vi sidder i Olaf Høst Museum i Gudhjem. Ja. På græsplænen med Martin Brandt, der er direktør for museet og fra Vesterbro. Det er det rigtigt? Ja. En førter. En førter, som det hedder, når man flytter til øen og ikke har boet her i tre generationer. Ja, Olaf Høst. Ja. Han kom han fra Bornholm? Ja, det gjorde han. Og når du spørger mig på den måde, så har Olaf Høst en gammel tid interviewet stort set samme sted, hvor vi sidder nu. Har de altid boet på Bornholm, Olaf Høst? Ja, jeg er jo født herovre, som han siger i interviewet. Og det er jo også rigtigt. Han er født nede i Svaneke, i det, der hedder Olaf Høst Gade i dag. I et fint lille gult hus. Men kommer ud og sejler og skal aftjene sin værnepligt i København og får faktisk 25 år på blandt andet Frederiksberg inde på Sankt Thomas Plads, hvor de bor i en lejlighed. Men Olaf Høsts motiver har altid været sådan i det her område af Bornholm. På Bagnehøj, ikke? Eller hvad? Bagnegård? Bognemark. Bognemark hedder gården. Et navn, han faktisk selv finder på. Ja. Ud fra en bogne, var et Bornholmer ord, som han selv opfinder fra en bagne. Bagnemark. Okay. Altså et sted, hvor man i fordomstid tændte bål. Ja. Ja. Og det er jo også det motiv, man husker ham for. Det er en af hans hovedmotiver. Altså Olaf Høst, man kan have den holdning, at Olaf Høst ikke maler en hel masse forskelligt, men når man så går rundt i udstillingen, så at de motiver, han springer ned i, dem får han utrolig mange variationer af. Ja, og det er mange af de er malet op på den, hvad hedder den? Bognemark. Bognemark køber han i 1935 simpelthen for at have som hovedmotiv, som et brand. Det er altså ret stærkt gået at se, om man skal have et eller andet, man ligesom er lidt mystik om et faldfærdigt husmandssted, som man vil male igen og igen. Ja. Og holde de andre væk og få noget ro. Og det lå her? Ja, det lå faktisk på op igennem klippehaven på den anden side af Bokul. Den smukke klippetop, der er her. Ja. Og så er der en Gråmyrskoven. På den anden side af Gråmyrskoven, der lå Bognemark, så man kunne gå op på en 10 minutters tid. Okay. Og så boede han herinde? Så boede han i de her huse, ja. Altså, Tante Lise har boet i den ene del af huset. Det bliver hans forbindelse til Bornholm, og det er faktisk derfor, han tager til en stor del af tiden. Han bor på Frederiksberg for at føle sig hjemme, og det gør han her på øen, og ikke så meget i København, hvor hans kone Hedvig kom fra, og så for familiens skyld, så endte det så med, at de her i 1929 flytter ind og har bygget de to huse sammen, køber nabohuset, rykker naboen ud af huset, og så bygger de to hus sammen. For hun havde penge, var det ikke sådan? Hun havde nemlig penge med hjemmefra. Ja. Hendes far var blandt andet hed hvide mand pølser. Ja. Fødevarer. Pølsemager. Ja, pølsemager. Ja. Og gulasbaron vel også senere, altså når vi kommer op i et første verdenskrig. Okay. Men hun havde det vist også svært, ikke? Var det ikke sådan, at det... Jo, hun fik det svært. Og det er jo... Og når man siger det på den måde, så er det jo også en fortælling om, at... Det er også hvem, der starter med at fortælle historien. Og der har det været fortalt meget, at der er det sidste minde, man har haft om Hedvig. Det har været, at hun har været en ældre, svagelig, begyndende på Alzheimer kvinde, der har haft det svært med sin psyke. Og man glemmer måske lidt billedet af, at Olaf Høst møder hende på malerskole, hvor hun tænker på, at de skal have et fint, smukt boheme-liv sammen, hvor hun har lavet nogle fantastiske billeder, vi også viser her. Som også hænger herinde. Også hænger og har masser af talent. Og det her med kvindelige kunstnere, når nu du stikker ned i det, kan du høre, så er det jo noget, der er i en voldsom udvikling. Der er en enorm nysgerrighed for at brage ned de her kvindelige kunstnere. For kvindekampen er jo ikke en, der begyndte i 1968. Nå. Altså det har jo været et langt, langt sejt træk. Og der er mange, der ikke bliver opfordret som modig matador til at blive ved med at være kreativ og gøre, hvad man har lyst til. Og hvad altså. Så hun lagde sit kreativitet på hylden? Og så
præcis. Da de bliver gift og får børn, så stopper hun med at male, og der har fortællingen indtil for, før jeg kom til at vide, at der har ikke rigtig været talent. Og det var, jeg hængte nogle billeder op her og viste, at der er talent. Så må det have været noget andet, der har fået hende til at stoppe. Har det været tiden? Har det været en selv? Har det været forventningerne fra omverdenen? Det ved vi ikke rigtigt, men det har ikke været nemt. De mister jo også en af deres to sønner, Ole. Som også var maler. Som også var maler. Noget vi egentlig også vil udvikle, som er malet faktisk. De er oppe i det blå atelier, vi har i Aven. Ja. Ikke så langt fra far, som malede øverst op, men fordi de stod og malede så tæt på hinanden, så var det ikke, havde det ikke et naturligt sundt forhold til at opfordre hinanden til at spare med hinanden. Og derfor så bliver Ole aldrig nogen fri maler. Altså, Hedvigs billeder er mere lette og mere... Ja, der er talent i Hedvigs, og Ole får aldrig sit talent helt frem, kan man sige. Og han faldt på Østfronten, ja. Ikke? Han laver et ungdomsoprør, et selvmord, som hans lillebror Niels siger, det er så fint. Skrækkeligt sørgeligt er at gå den vej, men det var jo frygten for kommunismen, altså det er jo sådan, man skal forstå, den tid, 30'erne i et lys, og så kan man synes, at verden er sort-hvid i 50'erne bagefter. Men det var et ungdomsoprør, han også var gang i der, egentlig, kan man sige. Jeg synes, det er godt, der lever med hende. Men når man gråber violette farver, så vil det røde kunne lyse sådan. Det er forfærdeligt om sommeren at se de røde tarve og de grønne træer. Det er skrækkeligt. Og det er jeg bedøvet med. Men helt masse røde tarve og helt masse grønne træer. En blå himmel. De farver, de ved, hvor de skal gøre af sig. De snakker om munden på varme. Der er ingenting noget neutralt, ingenting gråt. Så skulle træerne være oliven træer, og sommeren grue, så kunne det være grøde takke, de var noget. Men sommeren grønt kosen her igen. I gyldne måne. Og så smukt her på tilfældene. Ja. Altså, jeg tænker nogle gange, hvor meget succes fik han egentlig i live, Olaf Høst? Altså, hvor bredt var kendskabet til ham, da han dør i 68? Siger du i 68? Det er der, nej, 66. 66? Ja. Men der er kendskabet stort. Han får sit gennembrud allerede i 30'erne. Men, og det kommer jo så voldsomt. Det bliver ikke noget stort internationalt gennembrud. Krigen kommer i vejen. Han begynder at sælge billeder i Tyskland, og der er også i Sverige hænger der faktisk en del Olaf Høst. Men det bliver ikke noget stort internationalt gennembrud. Og Parcelhus Danmark kommer op i 50'erne, begynder han at sælge rigtig, rigtig godt igen. Og han begynder at lave nogle af de her med nervetryk. Der er dem, der var teenager i 50'erne, de har haft mange af dem en plakat af nogle af de ikoniske billeder hængende, og kan genkende dem, når de hænger herinde på væggen. Han blev også, og det blev der set skævt til, kan man sige, at han lavede plakatkunst også, så studerende også kunne have råd til at have en plakat hængende. Mm. Så han bliver meget kendt, og han på sin vis måske også er overeksponeret på en eller anden måde, men han er den mest berømte Bornholmer-maler, der har været. Har man en idé om, hvor mange billeder han når at male i sit liv egentlig? Nej. Som så mange andre kunstnere, så registrerer han ikke hver enkelt af dem, og han maler på dem flere gange, hvis han får dem igen. Det er også derfor, de generede mange af dem flere gange. Men man kan jo se det sådan, at Hedvigs penge
Og der har de arvet de omkring 20 millioner, da hendes far dør der i 28. Det er jo mange penge. Og de når at bruge dem alle sammen. Gør de det? Ja, det er jo også stærkt gået. Ja. Så det bliver Olofs malerier, de lever faktisk af, når de kommer op i slutningen af 50'erne. Okay. Så han bliver anerkendt, og hendes penge gør så også, at han tør være modig, og han får de bedste materialer inden for stilling, inden jeg stadigvæk varer kasser stående nede med gamle brugte halve tuber, som han altid kunne bruge på et andet tidspunkt nede i kælderen, som vi måske en dag skal lave en udstilling, men vi har udstillet noget af det, i hvert fald her i Montreux, men enorme mængder af lærred, og havde råd til at købe de bedste materialer i store mængder, og kunne male flere gange om dagen, med kokkepiger, stuepiger, gartner og det hele, der er styr på her. Okay. Så bliver det jo bare en oase for en kunstner, ja, at kunne finde et motiv og blive ved, og så, er der så det var ikke den kæmpende fattige kunstner med blød på, det kolde? Nej, og det er også derfor, han sælger heller ikke det, der hedder våde billeder. Altså billeder, som ikke når at tørre op. Og han tør også være modig i forhold til, han kan også godt rykke sig. Det er en enorm udvikling, vi faktisk ser i udtrykket herinde på væggen. Hvordan var hans arbejdsproces? Ved man det? Hvor lang tid tog det at lave et billede? Fordi du siger, at han arbejder på det samme billede gennem flere år. Nogle det gange, kunne han godt, ja. Kunne han godt, hvor han og genoptager et gammelt. Præcis, og han havde det som sine børn, kaldte han dem. Altså, han havde brug for dem tæt på sig for at lade sig inspirere af tidligere motiver, han havde malet. Så han var holdt på dem. Men det var... Men hvis han har kunnet male 2-3 gange om dagen, så har der været billeder, der er blevet solgt simpelthen også efter en måneds tid, og der er billeder, der har været meget længere i processen. Mm. Men oliemaling tager jo noget tid at tørre op. Det går en halvt års tid, før man sådan, ja, også skal hænge det op. Så det har jo stået også hos kunsthandlere her i huset, og på alle de atelierer, vi har rundt omkring i haven, til at kunne tørre. Hvad med priser? Altså, hvad går et Olaf Høst-billede for i dag? Ja, altså, det er jo sådan et spørgsmål, jeg tit bliver spurgt om, når folk har forelsket sig i et eller andet, der hænger inde på væggen. Ja. Og det handler om udbud og efterspørgsel på den måde, at det er, når man... Olaf Høst får ikke nogen internationale anerkendelser. Det er derfor, så skal der være et dansk marked. Og der har jo lige været et Sankt Hansbål-billede, som jeg var interesseret i blandt andet. Og det var der så også andre i at anskaffe til museet. Og det var vurderet til 150.000 og gik til 800.000. Okay. Og det var helt klart en højdespring. Det var en fordobling af, hvad Olaf Høst-billedet er blevet solgt til før. Men der var andre billeder den dag, fordi markedet var tømt, kan man sige, for folk, der kunne ligge et par hundrede tusind for et billede, at der var også billeder, der gik for 100.000, altså, så det spænder fra, lad os sige, 40 til de 800, så for den højde springer, men det var også helt exceptionelt. Så det er udbud og efterspørgsel, der helt driver det. Så hvor mange år bor han her, og hvordan bor, altså du siger, han bor, ja, med sin... bor her fra 29 til han stod i 66. Okay. Så det er, han er fra i midten af par 40 til han dør op i 80'erne. Og det er jo et helt andet gudhjem, vi også taler om. Det er jo med fiskeri og... Præcis, men det er også det er også en ø, der ændrer sig i forhold til et yndet motiv for Høst, der er blandt andet røgeriet, som jeg peger på nede her, som ligger hernede så fint, som er café. En skøn café i dag, Nørre Sand. På de første billeder, der er ikke nogen skorsten på. Der var det et salteri. Saltstegte sild, det er noget, man sætter pris på over. Og i dag er der to skorsten på, og man kan faktisk have også nogle af billederne, hvor der er én skorsten på. Så det der med, at der skal ryge sild, det er jo meget noget, der er bundet op på turismen i hvert fald også.
bognemark, der brænder, og i det hele taget, han havde et forhold til det der med ild, ikke? Jo. Hvad kan du forklare? Ja, det gik ud på? Altså det er jo en fascination af at kunne fange den enkelte flamme og røg, som man også havde for røgeribillederne. Der ser man også røgen, der kommer ind og spiller ind. Men det er jo faktisk noget, han viderefører ret konservativt fra Skagensmaleren, blandt andet, der maler Sankt Hansbål. Og grunden til, jamen hvorfor maler man Sankt Hansbål? Det er fordi, man ved, hvornår de bliver tændt, og man kan få flammer mens, så man kan få sat det hele grædet op til det. Men Høst har to opfindelser, der gør, at han kan komme ud og fange de her gårdbrænde, som der egentlig var forholdsvis mange af på øen, fra et stråtækte gårde, der var i dårlig stand. Han havde bil og telefon, og når det så brændte, så havde han overtalt telefondamen i byen til også at sætte stik i hos ham. Og så tog han sin bil ind, fik fat i søn Nils, eller i en af fiskerne over for den anden side, der havde også et kørekort, og så kørte de ud. Og så, han malede ikke derude, men han tog skitser af det. Okay. Og det er simpelthen balancen imellem, hvor dramatisk bliver en flamme i en nat for et bål, hvis man kender det. Hvor meget orange skal der være i et billede? Hvor meget grønt opstår der skygger? Og det er også fascinationen af de to slags ild, der egentlig findes, for han har også malet en hel del Sankt Hansbål, hvor der står skikkelser. Man kan ane skikkelser rundt om det her bål, den der fællesskabsvarmende ild. Og så er der også skikkelser rundt på de her gårdbrænde, nogle af dem. Og det er jo folk, der mister alt i det øjeblik, han står og skitserer. Så det er to slags alt ødelæggende ild, og så den fællesskabsvarmende, tryghedsskabende ild. Der er en god del, og så det her blejerum. Det her blejerlige aflys. Den der ild, den kunne godt være finere, for den skal begynde dernede, så den skal synes op. Det er så... Ja. Jamen, det skulle nok være dit børn. Det skal da være lyseren, hva? For jeg holder mig til realiteterne. Man skal med måde bruge det reneste, man har. Det der med brand, det, han tog ikke billeder af tingene. Altså foto, fordi jeg tænker bare i det hele taget, hvad har man med ham? Har man interviews, på tv-interviews? Ja. Er der lavet noget? Hvad er der lavet med ham egentlig? Der er lavet meget presse. Okay. Der er blevet lavet rigtig meget presse. Og både, fordi hvis han dør i 66, så har han jo alligevel... Man er meget velkommen til, og hvis man googler lidt på YouTube og på Dansk Filmcentral, tror jeg det hedder, der er film fra 60'erne også, hvor han går faktisk ned igennem haven her i snevejr, og man faktisk vil kunne se, at det hus, atelieret, vi har her, der er gengivet de farver, vi har gjort. Det har været hvidt i mange, og hvidt og sort, men faktisk på grund af den lille filmstrimmel, så kunne jeg jo så sige... Jeg synes, vi skal have det tilbage til den blå og de gule vinduer af nogle farvesammensætninger, som man ikke vil synes i dag. Det hører sig ikke rigtigt til, men det er jo, fordi vi er blevet bonerte med farverne. Der er hvidt på væggen, og tingene har været mere kulørt, end vi har det i dag. Ja, så I har prøvet ligesom at ramme det, som det så ud, da han boede. Når vi er sikre på det, kan man sige. Det er jo et kunstnerhjem, hvor det er... Det er jo ikke en mindestue, vi har herinde. Nej. Det er jo ikke med en masse nips. Men de møbler, på nær y-stolene, som sidder i, men så er det de originale møbler, og er med til at skabe den stemning. Sofaen, hvor man har siddet og spist, står derinde, og skrivepult og de forskellige ting. Her til sidst, Martin, hvad er fremtiden? Hvad er visionen med det her sted og med Olaf Høst? Vi mærker en enorm interesse for at være nysgerrig på sit eget land. Og det har vi faktisk gjort også før coronaen. En stigende interesse til at forstå hele forskellige facetter af ens land i flere forskellige generationer. Også unge mennesker, der som jeg selv er kommet til på et tidspunkt, og tænkt, at det var dejligt at bo et sted, hvor... Når Vesterbroborgerne kommer til Bornholm, så tænker de, at det må være rart at bo med burger låse, så man kan få en helt bondegård for, hvad man sælger sin lejlighed for, og gode institutioner, masser af jobmuligheder, hvis man også vil være selvstændig. Der kommer over en halv million turister om året, så der er fremtidsvisionen for museet, der er også for eksempel, at vi mærker også en interesse for fondene på den måde, at vi skal have renoveret haven, genskabt nogle af de ting, der har været, som den har set ud tidligere, gennemgået huset,
Der er en positiv stigende udvikling for museet. Hvor mange malerier har I af dem? Jamen, jeg plejer at sige omkring 50 værker, og så er der vel noget lignende det samme i tegninger og breve, som ikke... De fleste museer er som Lisbjerg, for at sige sådan, at det er kun de toppen, der bliver vist. Mm. Resten af depot i kælderen, og vi er sådan et omvendt Lisbjerg, hvor vi har meget lidt i kælderen, og det meste på væggen herinde. Okay. Ja, fordi det er jo ligesom, hvad er der, Herup og Tegner og... Johannes Larsen. Willumsen og sådan nogle, Johannes Larsen. Ja. Hvor man har sådan et... Præcis, et miljø. Et miljø og et hus, hvor man kan fornemme, at de har været her, ikke? Jo. Og det er jo det, vi nu har snakket, har vi jo sådan mystikken på Bornholm og sådan noget. Hvordan med sådan noget? Og Olaf Høst, ved man noget om det? Jamen, jeg blev lidt grebet. Du snakkede jo selv om de underjordiske før. Jo, og det er noget, som man skal... Man kan jo tage det med et smil her i det år, vi er i nu, 2020, men man skal også forstå det som... Det er en kærlighed til naturen, der er i det. Det er noget med, at haven her har været et granitbrud. Det er derfor, der kommer det der hak ind, men man sørger så for, at det ikke blev fjernet mere, for man synes, det er synd, som der er blevet hugget granit ud af hammerknuden. Og det er jo også noget at sige, at man skal ikke forstyrre de underjordiske, for ikke at ødelægge, hvad der er. Der er jo mange fortidslevende i bagtesten op i skoven heroppe, for eksempel. Der er utrolig mange rester af dem, der har boet her ved spåen, ja. Der har været i det her land. Og fortællingen om... Jeg bor på en 400 år gammel bondegård, og det tog ikke lang tid, før der kom de gamle lokale kom og sagde, pas nu på brøndchetten. Det er den gamle brønd, der skulle bo en heks nede i den, og det er jo en måde at skræmme børnene væk for at lade være med at falde ned. Og så nogle af alle de her historier er jo også for at minde om, at der også kan være farligt, eller man skal passe på naturen, at man skal vise respekt for den, eller ja... Jeg har selv et stykke klippe på min græsplæne, der kommer op, og jeg først skal da lade være med at bande svogle det langt væk, fordi det har været der før, at jeg har været der, og det vil nok også være der efter, jeg har været der, og det flytter sig altså ikke lige.